Goddag og velkommen til Lauras Salon. I dag sidder jeg her på Dragør Strandhotel. Det er 17 grader udenfor. Der er sådan en let regn, der drypper på vores tag her. Der er klapren fra skibenes master, og ja, det er dansk sommer. I går skinnede solen, og der var 30 grader, og jeg er simpelthen så heldig, at jeg har fået besøg af en kvinde, som jeg vil introducere jer til. Hun holder ferie her, og vi var heldige at fange hende, før hun tager afsted. På mandag, der tager hun på en lang rejse tilbage til Sydafrika. Det er Laura Lykkegaard, som du vil høre mere til om et øjeblik. Jamen, jeg sidder her sammen med dig, Laura, og det er jo helt unikt, at du er her. For normalt så er du meget, meget langt herfra. På mandag, så rejser du tilbage til, ja, hvad er det for et sted, du? Hvor bor du? Jeg bor i Cape Town i Sydafrika, så det er sådan cirka 12.000 kilometer herfra. Det er langt væk. Det er langt væk, ja. Men det er, jeg er blevet vant til turen. Det er snart 25 år siden, jeg rejste ned første gang og slog mig ned. Men vi er så heldige, at du er her i dag, og du har været her. Hvor længe har du været her, og hvad bringer dig til Danmark sådan en sommer her med regnvejr og 17 grader? Ja, så det er en blanding af noget ferie og noget arbejde, nogle møder og nogle workshops og hvad det ellers kan være. Jeg har været her i 5 uger nu og rejser tilbage om et par dage. Ja. Så skal jeg tilbage til vinter Cape Town. Der har vi jo vinter i øjeblikket og lidt sne på toppen af bjergene og så videre. Så det glæder mig også til. Du skal tilbage til 17 grader? Eller? Ja, cirka 17 grader, måske 14 grader okay. Om dagen. Det er der nok mange, der ikke tænker over. De tænker, at Sydafrika, jamen, så er det rigtig, rigtig varmt. Men det har altså også en anden måde at have vinter på. Det kan man godt sige, fordi Cape Town ligger på samme niveau som Rom, eller ja, faktisk som Sydfrankrig ligger. På nord for ekvator, så har vi den syd for ekvator. Så ja, vi har nogle varme sommer, som jo er den anden halvdel af året i forhold til jer. Og så har vi nogle kolde vintre. Og det tror jeg faktisk er en af de ting, jeg holder af, at jeg ikke bare bor et sted, hvor det er sommer hele tiden. Jeg kan jo godt lide de her årstider. Jeg kan godt lide at smide brænde i brændeovnen og hygge og tænde stearinlys, og der er nogle mørke aftener. Det er også hyggeligt. Mm. Ja. Så det er noget af det, som du bringer med dig som skandinav. Den der hyggestemning. Og, absolut. Og det er 25 år, siger du. Ja, altså, næsten. Første gang, jeg mødte dig, der var det i 2010. Ja. Og der var, mødtes vi under højloftet sale inde i Børsen. Det og det var fordi, at du var Goodwill-ambassadør, og der var samlet en masse Goodwill-ambassadører. Og vil du fortælle lidt om det? Ja, altså København er den eneste by og hovedstad i verden, der har et Goodwill-ambassadør-korps. Vi er godt 60 danske Goodwill-ambassadører, som bor rundt omkring i hele verden, som laver sådan et ulønnet job, kan man sige, som Goodwill-ambassadør, hvor vi promoverer København, og dermed selvfølgelig også Danmark, det er trods alt et lille land, vi kommer fra, men hvor vi sørger for at prøve at drive noget erhverv til København, noget turisme, nogle konferencer og hvad det ellers kan være, store udstillinger. Og det prøver vi hele tiden qua vores netværk rundt omkring i verden. Om vi så sidder i Melbourne eller i New York eller i Cape Town, så arbejder vi hele tiden på det. Okay. Ja. Men det er jo ikke kun, andre folk til Danmark. Men det er også noget med at promovere danskere og skandinaver i Cape Town. Absolut. Og i øjeblikket så er jeg faktisk med til at lave en større pressetur med sydafrikansk presse. Nogle journalister, nogle bloggers og instagrammers, som vi inviterer til København. Sådan at de kan få lov til at gå rundt og opleve hygge og København. De skal ud på Christiania-cykel, de skal prøve alt muligt forskelligt, hvor de skal få lov til og mærke den der, hvorfor er vi det lykkeligste folk i verden, og så videre. Og så håber vi selvfølgelig, at de kommer hjem og skriver nogle gode artikler og blogger om det i Sydafrika, så det bliver endnu mere udbredt. Mm. Så det er en af de ting, vi prøver også i øjeblikket at få nogle af de store luftfartsselskaber til at lave en direkte flyvning mellem København og Sydafrika. Mm-hmm. Så det er også en idé, at vi prøver at få det hele sammenkørt på en måde, hvor de kan se, at der er faktisk sydafrikanere, som har lyst til og brug for at
tage på nogle nye rejsemål, og ikke bare til London og Paris og så videre, som de har gjort tidligere. Så ja, det er en interessant stilling. Altså, det er super smart, det der Goodwill Ambassadør Corps. Det er en fantastisk, har eksisteret i 20 år nu, mm-hmm. og det er med til at få udlændinge, men sådan set også danskere, til at forstå, at vi danskere, der bor rundt omkring i verden, at vi faktisk kan være en force, vi kan være et plus mm-hmm. for Danmark, og vi behøver ikke at være rigtige ambassadører eller konsuler eller udsendte på anden måde. Vi er faktisk bare almindelige danskere, mange af os, som bor rundt omkring i verden, som skal udnyttes, fordi mm. vi går jo og taler fint og flot om Danmark alligevel. Mm. Vi er stolte af at det her med, at vi er de lykkeligste. Vi er stolte af cykelkulturen. Vi er stolte af nogle dygtige skuespillere, som er med i verdensomspændende film, og hvad det nu ellers kan være. Mm. Og det skal vi blive ved med, mm. og det skal vi udnytte, og vi skal bruges. Den der synlighed i forhold til, at folk, der kan vel og gøre noget inden for deres ekspertområde, ja. Men også får synlighed omkring ja. Det. Ja. Det er så en måde, kan man så sige. Ja, det er det virkelig. Altså, hele tiden få sat fokus på det. Ikke? Ja. Ja. Altså nogle af de, altså vores Goodwill Ambassadører, du ved, de sørger for de mest fantastiske ting, at vi har fået programmer på CNN, og vi har fået nogle store udenlandske virksomheder til at sætte deres nordeuropæiske hovedkontor i København, og ikke i Stockholm, og ikke i Berlin, mm. men i København. Ja, det er jo noget, der betyder rigtig meget. Utrolig meget, ikke? Så det er kvæg vores netværk, at det sker mange gange. Jeg hørte også, at du fortalte, at nogle af de ambassadører, når de så har jer på besøg, for ja. De rejser jo også lidt rundt omkring og hilser på hinanden ja. Til store møder, ja. Så var I for eksempel der, da der var H.C. Andersen år. Ja. Der var I i Brasilien, var det? Eller? Ja, så vores Goodwill Ambassadør i Brasilien, han sørgede for, at hele karnevalet i Rio det år, det var, der var hvert optog, var et forskelligt, et andet H.C. Andersen-eventyr. Og det var fantastisk. Og få sådan noget ud, ikke? Og det vil sige, lige pludselig, så var der millioner og millioner af brasilianere, der kendte noget til H.C. Andersen, som de måske ikke havde kendt før. Så nogle gange kan du sige, at det er de små ting, og så bliver de nogle store ting. Mm. Ikke? Og det er faktisk vigtigt. Og jeg har lige haft forunderlige veje, blev jeg kontaktet af australsk tv-station, ja. Som troede, at jeg sad i København og ringede mig op og sagde, om jeg kunne hjælpe dem med, og de var på vej til København og lave et godt program, for de havde hørt så meget om de her, og med danskerne, og at vi var så lykkelige, og de havde snakket meget om sådan noget med klassens time, havde de hørt om, og så videre, og så videre. Okay. Og så sagde jeg sådan 30 sekunder ind i samtalen, at jeg sidder altså i Cape Town, nå, jamen, så har vi vel forkert, altså der får vi fat i den forkerte, og sagde, nej, bare vent og se, vi kan sagtens lave noget. Og så sætter man hele julet i gang herhjemme, ikke? Og så kommer de til København, og får den mest fantastiske oplevelse at tage rundt i København og bare oplever, hvordan vi lever. At, altså for dem, noget af det store var, at det var far, der tog på cyklen ud og hentede i børnehaven, og ikke nok med det, men der var mandlige pædagoger i børnehaven. Det havde de aldrig set før. Det havde de aldrig set. Det findes ikke i Australien, sagde de. Så det der med at netværke, det er simpelthen noget af det, som du... hvad skal man sige, har med som gave. Har det altid været nemt for dig? Altså, hvordan, vi går lige lidt tilbage. Ja. Hvordan kom du overhovedet til Cape Town? Ja. Det er så langt væk. Ja. Og hvor gammel var du, da du tog afsted? Ja, altså jeg var 26 år, og blev spurgt, om jeg ville tage ned og starte Den Blå Avis. Og det kom på et tidspunkt i mit liv, hvor jeg lige havde mistet min far ganske pludselig, og brød en forlovelse. Og så var der heldigvis nogen, der spurgte, vil jeg tage til Cape Town og starte Den Blå Avis. Mm-hmm. Og derfor røg jeg afsted. Det var i starten af 93, det vil sige lige efter Mandela var frigivet, og et år før vores første demokratiske valg i Sydafrika. Så der var en tumult tid mm-hmm. i Sydafrika. Men jeg blev heldigvis sendt afsted med den opgave at starte en ny virksomhed, og ansatte sydafrikanere, og lærte så ekstremt meget selv. Jeg var jo selvfølgelig ung og ankom der, og jeg kendte ikke en eneste i Sydafrika. Jeg havde telefonnummer på en advokat, der skulle starte selskabet, og så måtte jeg jo ellers ud og finde den rette bank og kontor og
ansætte folk og så videre. Og det med banken. Ja, der var en sjov historie med det med banken. For jeg kom jo ind i banken der i Cape Town og sagde, at jeg skulle åbne to konti. Jeg skulle åbne en til firmaet, og jeg skulle åbne en til mig personligt. Og så siger banken, jamen det er fint, og så havde de sådan en hel masse papirer med pergamentpapir imellem, og der skulle skrives, og der og alle mine oplysninger osv. osv. Og til sidst så står der sådan så to linjer i bunden, og der står der så, her skal du så skrive under. Og så kiggede de på mine hænder, som var helt ringfri, og så sagde, og så skal din far skrive under der. Så siger min far, siger jeg så, jamen det er mig, der åbner kontoen og øvrigt, jeg har ikke nogen far. Jamen så skal din mand skrive under. Så siger jeg, sådan en har jeg heller ikke. Og så kiggede de på mig. Jamen, så kan vi jo ikke åbne nogen konto for dig. Det er et problem. I know. Og i 93 i Sydafrika, det kunne man simpelthen ikke. Det lykkedes så alligevel. Og det, og det blev selvfølgelig, som det skulle være, sådan nogle ting. Men, og det viser lidt om, at i dag har vi et andet Sydafrika. Det er trods alt snart 25 år siden. Det er et meget moderne samfund. Det er fuldstændig på højde på mange punkter med Skandinavien, og på andre punkter selvfølgelig ikke, men der er så meget, der har ændret sig der. Men det var en meget, meget spændende tid at lande i Sydafrika, og så først, du ved, sådan, tænkte jeg, skulle bare være der et år, og så blev det to år, og så kom Europæiske Rejseforsikring og spurgte, om jeg ville åbne deres kontor i Afrika. Mm-hmm. Og det gjorde jeg så i 95, og sad som direktør for det i godt 10 år, og rejste rundt i hele Afrika, og forhandlede med hospitaler og ambulanceflyselskaber, og så vi var sikre på, at vi vidste, hvor at vi skulle sende folk hen, hvis de brækkede benet, eller fik malaria, eller det, der var værre. Mm. Og sådan, at vi havde et godt netværk der også. Så fik du et nyt ekspertiseområde, ja, kan man sige. Ja, det kan jeg love for. Lige pludselig, så lærer man noget nyt, ikke? Og måske netop med det der med at sige, jamen, og to skridtet havde mod til at sige, ja tak, det tør jeg godt. Mm. Hvis jeg kigger tilbage, ved jeg ikke, om jeg... Det er fantastisk, men altså, det gjorde jeg, og jeg er så glad for, at jeg gjorde det. Det ændrede mit liv fuldstændig. Altså, hvem skulle have troet, at jeg skulle ende op i Cape Town? Mm. Jamen, netop det der med modet, altså, da du søgte til Den Blå Avis, hvordan var du klædt på til den opgave? Slet ikke. Altså, jeg boede jo i Silkeborg, hvor jeg kommer fra, og da Den Blå Avis i Aarhus søgte en personalechef for deres terminalister, hed de her, som sad og tog imod gratis annoncer. Og jeg søgte den, og jeg var overhovedet ikke klædt på til. Altså, jeg har en handelsuddannelse, og jeg sad og arbejdede som sekretær på et reklamebureau i Silkeborg. Men jeg ville så gerne flytte til Aarhus. Og så tog jeg og søgte den her stilling, som jeg havde set i Aarhus Stifttidende, som jo man jo gjorde dengang. Ja. Søgte den og hørte ingenting. Og så gik der nogle måneder, og så ringede direktøren op og sagde, du er da vist en underlig, og hvorfor har du søgt det her? Fordi du har jo ikke kvalifikationerne. Så sagde jeg, ej, siger jeg, jeg vil så gerne flytte til Aarhus, og jeg tror faktisk godt, jeg kan. Ja. Kom ud til en samtale, sagde han så. Og det gjorde jeg så, sagde han, okay, vi er simpelthen bestemt, at vi tror, at du er den rette person, men vi lærer dig op. Og det var så starten på det eventyr, og det var Frank Ludvigsen, som var direktør for Den Blå Avis i Danmark på det tidspunkt, som så også blev min mentor, og som hjalp mig igennem mange ting, så arbejdede for ham i Aarhus, så blev det København, så røg jeg til Hamburg og arbejdede, og først derefter var det så ned til Cape Town. Ja. I de her tider, altså, før sommerferien, ligesom går i gang, så er der jo rigtig mange unge mennesker, der får deres studentereksamen, og nogle gange, så har de ikke helt de karakterer, som de gerne vil have, og der er mange, der bliver mismodige, men der tænker jeg netop på det der med, det allervigtigste, det er jo, som du siger, jamen, jeg ville så gerne, at finde den lyst, finde den, hvad skal man sige, den drivkraft, den knap, der kan få dig til at være modig, og ture noget, og så netop sige, jamen, det kan godt være, at jeg ikke har alle forudsætningerne, men hvis man så netop møder nogen, som siger, jamen, vi kan lide din energi, vi kan lide dit mod, vi hjælper dig. Mm. Og det er der flere og flere steder, som er rundt omkring, så man skal tro på det, og ikke kun måske tænke, åh, nu har jeg ikke fået lige præcis den uddannelse, som jeg vil, men livets vej er jo også en god skole. Ja, det er det. Og det, der er ved det, det er, og det synes jeg faktisk er noget af det vigtigste som arbejdsgiver nu også, at det er at gå ind og kigge på, ofte kigger jeg altså ikke på folks karakterer. Mm. Og det hører jeg mere og mere andre ledere, der siger, jeg kigger ikke på din karakterbog, eller hvad du fik i da du gik ud af studenten, eller hvad ved jeg. Jeg kigger dig i øjnene og siger, hvad er du for et menneske? Hvad er det for en energi, du giver mig lige nu? Og netop som du siger,
Hvad er det for en vilje, du har, eller drivkraft? Hvis jeg ser noget i dig, som jeg tror, jeg kan være med til at støbe eller gøre noget, jamen så gør vi det sammen. Altså, nu taler vi om netværk, og det her det er jo netværk på mange forskellige måder, men især inden for erhvervslivet. En af de ting, som du har fået i hvert fald, det er en anerkendelse fra noget, der hedder DABGO, Africa Group, og der fik du en pris i 2013, og hvad var det for en slags pris? Ja, der skal jeg måske fortælle først, hvad DABGO er. Ja. DABGO er verdens største netværk for erhvervsaktive danskere i udlandet. Okay. Sådan. Ja. Og det var Jesper Løvendal i USA, som i sin tid startede det. Det er lige godt 10 år siden, han startede det. Og han startede det sådan som et, og det er det, der faktisk er smart, som et gratis netværk på en LinkedIn-platform, helt enkelt. Og han sagde, der er bare tre ting, der du skal være dansker, du skal være erhvervsaktiv, og du skal bo i udlandet. Okay. Og lynhurtigt kom folk med i det her og tænkte, det vil vi godt være med til. Og så lavede vi det, at nogle forskellige steder i verden, der var vi så nogle af os, der var ansvarlige for det område, for eksempel. Så jeg er ansvarlig for Afrika. Og der har jeg blandt andet, ligesom 36 andre steder i verden, og det er ret vigtigt, og måske lige at nævne det også, at vi er 37 byer i verden, hvor vi har stambord, kalder vi det, den første onsdag hver måned. Mm-hmm. Og det er, har vi på et eller andet sted, hvor vi altid har det. Vi aflyser aldrig nogensinde. Det vil sige, at der er vedholdenhed. Vi gør det altid. Du kan regne med os. Der er, i Cape Town har vi stambord på det, der hedder Hotel Mount Nelson. Jeg har altid sagt, at det skal være et sted, der ikke er en døgnflue, ja, som lukker. Så man kunne sikkert gøre det på Dragø og Strandhotel, ja, hvis det var i udlandet. Det har været her længe. Ja, det har i hvert fald været her længe. Så sådan et sted, som er hyggeligt at komme, og som verden har lyst til at komme. Og så samler man folk, og så kan de droppe ind og droppe ud, og de behøver ikke at fortælle, om de kommer eller ej. Det skal simpelthen bare være sådan, at det er hyggeligt at komme, sidde og snakke, møde nogle nye mennesker, netværke, og måske lære lidt om at netværke. For det der med at netværke, det er ikke noget, der kommer nemt for alle. Nogen er så, det ved jeg, kan jeg mærke selv, at jeg tror måske, jeg næsten er født med det. Ikke? Jeg har altid gjort det. Jeg kan i hvert fald ikke huske, at jeg ikke har gjort det. Men sådan er det absolut ikke for alle, og det skal vi vedkende os, det skal vi faktisk forstå. Men jeg bliver også ved med at sige, at det der med at netværke, det er næsten som en muskel. Det er næsten som at lære at svømme. Men du skal holde det ved lige, hvis du stadigvæk vil være en god svømmer. Og jeg bliver også ved med at sige, at man skal netværke, når man ikke har brug for det. Det vil sige, hvis du bliver fyret, eller hvis du lige pludselig flytter fra Dubai hjem til Cape Town, eller undskyld, hjem til København, eller du flytter fra Silkeborg til Aalborg. Du skal netværke på forhånd. Du skal netværke, når du har overskud. Fordi så kommer det tilbage til dig, når du har brug for det. Og hvad betyder det at netværke? Er det noget, at jeg hjælper dig, og du hjælper mig, eller jeg har et spørgsmål, og så stiller jeg det i et forum, og så er der flere, der kan svare? Men den der investering, netop som du siger, det er ikke kun, når du har behov for hjælp. Det er også det, og din villighed til at være der for andre. Der, jeg kan forstå, at i de 5 år, der har du simpelthen ikke haft den eneste aflysning. Nej. Og det er jo en og nu meget er det faktisk 9 år. Det er fordi år. Det er nogle år siden, jeg fik den der pris, selvfølgelig. Wow. Ikke? Ja. Så nu er vi her til oktober, er det 9 år siden, at vi startede stambord. Og der er ikke aflyst den eneste gang. Så for eksempel, nu har jeg været 5 uger i København, eller i Danmark. Og den første onsdag i juli måned, kunne jeg så ikke være der selv. Nej. Men så beder jeg så en anden i Cape Town om lige at holde roret, og sige, men der er i hvert fald en. Sådan at folk dropper stadigvæk ind, selvfølgelig. Og jeg tror, det er vigtigt, tilbage til det, du spørger om det. I et netværk, så er det ikke om at tage. Men det er om at give. Fordi så er den der for dig, når du en dag har brug for det. Så når du kommer ind i et nyt netværk, møder nye mennesker, om det så er i børnehaven, børnehavens forældregruppe er også et netværk. Arbejdspladsen selvfølgelig, men også hvor det ellers kan være, det kan være din interesse hen i håndboldklubben, eller hvad det er, du laver. Det er også et netværk. Start med at byde ind og sige, hvad kan jeg hjælpe dig med? Præcis. Hvad er dine udfordringer lige nu? Er der noget, jeg kan gøre? Ikke? Fordi så er det så utrolig nemt at få lov til at spørge ind i det her netværk, eller et andet netværk. For jeg tror lidt på det der universets karma. Bare fordi, at du har hjulpet mig den her gang, så kan det være, at du henter din hjælp et andet sted fra. Og sådan tror jeg, det skal gå rundt.
Jamen, det er jo faktisk også meget. Altså nu 18. juli var det jo så Nelson Mandela International Day. Og det er jo noget, der bliver fejret rundt omkring i verden. Og lige præcis det, der står på deres hjemmeside, det er, kan du give 68 minutter til nogen andre? Jamen, bare det at gøre det, kan inspirere dig måske til at få lyst til at gøre sådan lidt nye tiltag hver eneste dag. Så det bliver en del af din livsstil. At være der for andre, kan man sige. Ikke? Og det, nu tænker vi erhvervsnetværk, men netop som du siger, det sociale netværk. Altså man kan gøre det på mange forskellige områder. Jeg ved, at det sociale bidrag, du havde nogle børn i nogle skoler, og den skoleoplevelse, der har du også været med til at bidrage til skolen ved at sidde i bestyrelsen og hjælpe til. Men der er også andre ting, som står dit hjerte meget nær. Ja, det er der. Jeg har hjulpet og haft en nær tilknytning faktisk til bushmændene i Kalahari-ørkenen, som ligger 1000 km nord for Cape Town i mange år. Det har altid fascineret mig. Det er en gruppe mennesker, som har levet på samme måde i 100.000 af år. Og det er så desværre ikke sådan mere, fordi apartheid skubbede dem ud af deres elskede ørken, hvor de levede og overlevede og havde deres liv. Og det har så betydet, at de skulle finde ud af en ny måde at leve på. Og det, jeg så har gjort sammen med andre fantastiske initiativtagere her i Danmark blandt andet, det er, at vi har lavet nogle mikrobusiness kurser og lån og så videre. Du ved, så man sidder, du ved, på sin flade oppe i en ørken og undervist i simpel bogholderi for eksempel, ikke? Og så sådan noget og lavet sådan nogle ting. Og det har gjort sammen med verdens mest berejste pølsevogn, som kommer fra Aarhus. Nå. og Fanny, som ejer den og som rejser rundt i verden, det var hende, der sagde, men vi må da gøre noget i Sydafrika. Og så sagde jeg vil så gerne, vi gør noget for bushmændene. Så det har vi kørt, og det skal vi gøre igen nu her til november. Så kommer hun ned igen, og vi igen bliver der besøg i Kalahari-ørkenen. Så hele tiden skal man gøre noget. Jeg tror tilbage til det, du siger med Mandela. Han er jo tydelig bevis, ikke? Altså, havde vi ikke haft Mandela, så havde vi ikke haft det Sydafrika i dag, som vi har. Og måske ikke bare Sydafrika, men andre steder i verden har jo taget det til sig, den måde han kunne være 27 år i fængsel og være blevet behandlet så uretfærdigt og komme ud uden at have hævnfølelse og uden at skulle straffe nogen, men nærmere sådan omfavnet sine fangevogtere og sine altså de politikere, der havde været tidligere, sagde, vi bliver nødt til at samarbejde om det her, for ellers så altså med had kommer vi ikke langt. Han sagde, had det er noget, vi lærer. Men kærlighed, det ligger jo hjertet nærmere. Så hvis man kan lære at hade, så kan man også lære at elske. Han sagde jo også, at hvis han havde taget den bitterhed med sig, så var han ikke en fri mand, Præcis. Når han kom ud igen. Og det er det samme, det gælder for os alle sammen. Alle sammen. Og hans datter, hun er jo faktisk blevet ambassadør i Danmark. Ja, det er hun. Cynthia Mandela. Ja, det er hun. Så det er jo også en spændende ting. Ja. Jeg ved, at hun lige har været oppe på Crossing Borders og holdt tale i forbindelse med et arrangement, der er sommerfest der. Perfekt. Så, ja. Men lige præcis det her med, hvad skal man sige, det at gøre noget for andre. A winner is a dreamer who never gives up. En vinder er en drømmer, som aldrig giver op. Ja. Og det virker altid. It always seems impossible until it's done. Mm. Det virker altid umuligt, indtil det er gjort. Det her, det er citater fra Mandela. Og jeg vil sige, at der er også en sidste citat her. Language. If you speak to a man in a language he understands, it goes to his head. But if you speak to him in his language, it goes to his heart. Mm. Så kommunikation handler meget om, hvis du taler et sprog, som en mand forstår, jamen så forstår han det med sit sind. Men taler du hans sprog, eller hendes sprog, det vil sige, sætter dig ind i, hvad er det, den person tænker ud fra, jamen så taler du til den persons hjerte. Og det handler jo om kultur, tænker jeg. Det handler ikke nødvendigvis om, det er engelsk eller dansk. Det handler mere om, hvordan du
sætter dig ind i en andens kultur. Ja. Og det tror jeg, det er noget af det vigtigste, man gør, også som udlandsdansker, for eksempel, når man tager ud. Man siger jo også på engelsk, when in Rome, do as the Romans do. Ikke? Så du kommer et andet sted, det er noget med at integrere sig. Og det er mit eget ansvar at gå ud og integrere mig. Og stå med åbne arme og sige, jeg vil gerne have venner, jeg vil gerne have kontakter. Ikke? Og når man er alene, for eksempel i Cape Town i februar 1993, så er der ikke andet end at slå ud med armene og sige, hvem vil være min ven, ikke? Og hvem kan hjælpe mig? Og nogle af de mennesker, jeg mødte dengang, det er jo nogle af mine bedste venner og forretningsforbindelser den dag i dag. Ikke? Men jeg forstår, hvad du mener, og det er netop det der med at forstå en anden kultur. Ja. Og det er også det mest spændende. Du har også nogle råd til danskere, som kommer til Sydafrika. Ja. Fordi du er jo netop også med til at hjælpe forretninger til at vokse. Ja. I et andet miljø. Ja. Så du bliver ligesom broen til netop at sige, hvordan kan vi tale det sprog, som der er behov for, for at denne her udefrakommende forretning kan blomstre. Ja. Og hvad er det for nogle ting, som man møder, som folk bliver overrasket over, når de kommer og gerne vil etablere sig? Præcis. Så det er jo det, jeg gør. Jeg hjælper skandinaviske virksomheder med at starte op i Sydafrika. Og det er jo ikke bare virksomheden med at registrere et aktieselskab, eller rekruttere de rette personer, eller finde den rigtige revisor, eller hvad det nu kan være. Mm. Men det er jo også alt det kulturelle. Den der med, at sydafrikanerne forstår jo på ingen måde, altså hvorfor der skal være så lang barsel, som vi har i Skandinavien. Okay. Og barsel for mænd. Ja. Hold da op. Altså det er vi næsten også de eneste, der gør. Ikke? Og det er jo fantastisk. Altså det er jo to store fortaler for. Til gengæld, så skandinaviske virksomheder, som kommer til Sydafrika og starter op, de siger, men hvad skal vi gøre med barsel? Jamen der er 12 uger, og det er til kvinden. Det er 4 uger før hun føder, og 8 uger efter. Ikke? Ja. Det er det. Til gengæld, siger jeg så til dem, så skal I måske tænke på en HIV-AIDS-politik i jeres virksomhed. Det kommer ind på, hvad det er, I skal lave. I skal tænke på nogle andre ting, nogle andre sociale ting, end man skal herhjemme. Mm. Og så er der de der helt, altså med at integrere familien, som kommer ned måske fra Danmark og siger, at I skal ind og være her. Og så siger man til, og så skal I altså huske at ansætte nogle folk derhjemme. Mm. Og så siger han, jeg kan altså godt skure mit toilet og støvsuge selv og slå græs. Så siger han, det kan du, selvfølgelig kan du det. Og det er vigtigt, at man kan det selv, og at man lærer sine børn det. Men, og der skal jeg ret hårdt igennem, så siger jeg, det er faktisk din pligt, når du kommer til Sydafrika, at ansætte så mange folk, som du har råd til at betale, og som du kan holde beskæftiget. For vi har alt for mange arbejdsløse, og vi har alt for mange, som lige præcis kan udføre det her arbejde, og dermed få en løn og en værdighed, sådan at de har et job og kan brødføde deres familie, sende deres børn i skolen med sko på, og hvad ved jeg. Og det er altså langt vigtigere, end at vi selv skuer vores toiletter, bare fordi vi har den stolthed, det kan vi godt. Så sådan nogle ting, og der er meget, altså, og det er der jo i hvert land, du kommer ud i. Altså jeg plejer at sige, nu har jeg så været snart 25 år i Cape Town, men hvis jeg skulle starte en virksomhed i, lad os sige, i Bangkok eller i Peru, så ville jeg jo ønske, der var en Laura på den side til at hjælpe mig. For det er en og ikke, hvordan man gør det her der, og hvad der er vigtigt at forstå, og hvor man kan gå galt, altså med hensyn til, at man kan jo fornærme folk eller gøre folk kede af det, med nogle af de måder, vi gør det på, ikke? Nogle gange skal der så lidt til, for man har trampet nogen over tæerne, og man anede det ikke engang. Nej, præcis. Ja. Så det her med at ture, have mod til at stille de dumme spørgsmål, som ikke er dumme, fordi at kan de blive kan det undgå, at man gør et eller andet dumt, jamen så er det et vigtigt spørgsmål på det rigtige tidspunkt. Præcis. Og lige præcis, og det er samme med nogle små praktiske ting. Du ved, sådan folk kan lige pludselig spørger de mig, jamen, hvor køber jeg et frimærke? Eller de har jeg opdager efter et års tid, at de har slæbt frisk gær med fra Danmark i kufferten, når de har været hjemme. Så siger, men du køber det ikke i hvad hedder, køleboksen nede i supermarkedet. Du skal faktisk spørge i bageriet. Og så sælger de det per 100 gram til dig hen over disken. Nå, jamen det vidste vi jo ikke. Nej, og det ved man ikke, hvis man ikke er der. Så sådan nogle ting er jo forskellige fra land til land. Vi havde faktisk, eller jeg havde en ung kvinde til interview inde på Statens Museum for Kunst, som hedder Mary Consolata. Og hun har faktisk lige fået 100.000 til et projekt, hvor hun skal tilbage til, jeg tror det var Nigeria, hvor hun skal lave vaskebare bind
fordi der er rigtig mange unge kvinder, som ikke får en uddannelse, fordi de ikke kan gå i skole, når de har menstruation. Når man ikke går i skole, så kan man ikke få sin uddannelse, så kan man ikke gå på arbejde. Og lige præcis det her med at lave et bind, som kan vaskes og tørre meget hurtigt i solen og kan gøre dem selvstændige, det er en lille bitte bitte ting i et større infrastruktursnetværk. Som vi men, ikke tænker på. Som vi slet ikke tænker på. Nej. Men hun har så lavet crowdfunding og fået 100.000 til at skabe en, hvad skal man sige, en hel business omkring de her ting. Og det er jo fantastisk. Men igen, ting som vi tager for givet, ja, og som vi slet ikke kan se skal være et problem, det kan være lige præcis den kæmpe hurdle, som standser en udviklingsproces. Fuldstændig. Mm. Og det gør vi faktisk også, altså bare på vores skole, hvor mine drenge går, jeg har teenage-drenge, men på deres skole, to gange om året, laver de en indsamling, hvor de samler ind alt fra tamponer og bind til deodoranter og hvad det nu ellers kan være. Men det, at mine drenge går ud, og når vi er i supermarkedet, siger de, at vi skal lige købe bind og tamponer til den her indsamling, ikke? Og det er fantastisk, at de forstår det selvfølgelig. Mm. Men det samme, der er faktisk en dansk kvinde i Cape Town, der er med i et projekt, hvor de laver sådan en lille kop, som man også bruger ved menstruation, ikke? Ja. Og som hun siger, jamen det sparer de der 3 dage om måneden, ikke? Altså Laura, du har dit eget firma dernede, og hvad er det hedder, og hvad er det kan? Ja, så det startede i 2005, efter jeg havde lavet Blå Avis og Europæisk Rejseforsikring, så tænkte jeg, at det her, det skal jeg simpelthen gøre selv, og skal gøre det for mange flere. Så det er en konsulentvirksomhed, der hedder Cape Capacity, og det vi laver, det er, at vi hjælper skandinaviske virksomheder i gang i Sydafrika. Og det har været alt fra Haldor Topsø til Hennes & Mauritz, med altså hele store virksomheder, der skulle sættes op osv. Eller det kan være at finde den rette distributør og forhandler for alt fra Jacob Jensen Design til vandprodukter til alt muligt. Altså, og det er det, vi laver. I den forbindelse har jeg faktisk oplevet, at der er rigtig mange af de her små og mellemstore virksomheder, som ikke har muligheden for selv at komme ud og sætte en virksomhed op, men som har brug for, at der er andre, der gør det. Og i den proces, der udviklede jeg et koncept, der hedder Nordic House, som nu er undervejs, hvor vi skal simpelthen have lavet en bygning, som er sådan en slags stepping stone for de her virksomheder, som kan få lov til at komme og i det mindste starte. Måske vil de blive boende i den her bygning, men lege kontorkvadratmeter eller plads i et showroom, eller hvad det nu kan være, hvor de med deres skandinaviske produkter og services og hvad det ellers kan være, har en tryg start i hvert fald, som virker bekendt, omgivet af skandinavere, men også med netværket, og får introduceret dem til de rette sydafrikanere og de rette virksomheder at samarbejde med der. Så det er næste step. Hvis det er, at der er nogen, der ser det her, og som tænker, ej, det her, det må jeg prøve. Ja. Altså næste stop, Cape Town. Ja. Har du nogle gode råd til sådan et ung menneske, eller et voksen menneske, som vil kaste sig ud i det? Ja. Hvis man gerne vil have et job i Cape Town, så må jeg blive nødt til at sige, at husk det der med vilje og mod. Men du skal kæmpe meget, fordi det er blevet svært, ligesom det er i Danmark, at få en arbejdstilladelse i et andet land. Sådan er det mange steder i verden. Men hvis du virkelig vil, så tror jeg også på, at så er der, hvis der er vilje, så er der vej. Mm. Så der må man bare i gang med at finde ud af, hvad man kan gøre det. Det næste er, hvis du som virksomhed gerne vil i gang, tag fat i mig. Det nemmeste er via LinkedIn. Find mig. Laura Lykkegaard, jeg er i Cape Town. Der er ikke andre af os dernede. Mm. Og simpelthen bare skriv til mig, og så hjælper jeg gerne i gang. Eller kobler dig sammen med de rigtige kontakter dernede. Ja. Jamen, jeg vil simpelthen ønske dig den dejligste tur tilbage, og du har bragt lidt sol gennem den her fantastiske farve. Ja, som jeg siger. Og jeg vil sige tusind tak, fordi du vil dele dine indsigter omkring de her ting, og ønsker dig stort held og lykke med Nordic House og alle dine andre projekter. Tak for nu.